Jeg har lavet en keynote omkring chance. Det er et forløb i 2. klasse, som de skal opstarte i den kommende periode. Jeg har valgt at starte med at gøre opmærksom på, hvad børnene skal kunne, når de er færdige. De skal kende begrebet chance, og så skal de kunne eksperimentere med emnet. Efterfølgende vil jeg gennemgå med dem, hvad chance er, størst chance og mindst chance. Og hvordan kan vi undersøge det? Her vil jeg jo håbe på, at der kunne blive en diskussion på klassen omkring, hvordan de tænker, man kan undersøge det. Jeg har selvfølgelig forberedt et lille eksperiment, vi fælles skal lave på klassen. Her skal vi finde ud af, hvis vi trækker 10 gange i en pose med centicubes, hvad der så er størst chance for, at vi trækker. Her er der 3 røde i, og der er 7 blå i posen. Og efterfølgende vil vi så kunne besvare, hvad var der egentlig størst chance for. Det gør vi 2 gange. Derefter så har jeg 2 gange, hvor vi skal gætte på, hvad der er mindst chance for, og vi selvfølgelig også besvare, om vi havde ret i vores gæt. Det gør jeg også 2 gange. Til sidst så har jeg afsluttet med et slide, hvor der står, at de selv skal prøve at eksperimentere. Der er nogle opgaver til dem, hvor de kan afprøve de selv samme ting, vi lige har gjort fælles på klassen. Derudover har jeg noteret mig, at hvordan man skal arbejde her. Her skal man altså sidde på sin egen plads og arbejde, og når man er færdig, skal opgaven i den grønne mappe. Vi arbejder i min ende med ugeskema, så har jeg også noteret, at man skal krydse af i ugeskemaet, og så skal man se, hvad man så skal som det næste. Børnene har arbejdet med en periode, og det fungerer rigtig fint. Det er en klasse med meget liv i, så der har været et behov for struktur, og jeg synes, ugeskemaet har givet det. I forhold til at bruge sådan en keynote her i 2. klasse, vil jeg sige, at det er et okay redskab, men ikke så givetigt, som jeg vil sige, det kan være på ældre årgange eller ved voksne studerende i stedet. Jeg synes, det er lidt omsonst for dem, og de er mindst lige så glade for tavlen. Der kan være noget mere spændende i, at det kommer op på en interaktiv tavle, frem for den gode gamle tavle, kridttavlen, men som udgangspunkt synes jeg egentlig ikke, at det her er et redskab, der kan hjælpe dem utrolig meget. Men man kan jo også gå ind og kritisere designet, at det kunne gøres mere spændende, at det kunne puttes flere farver på og gøre det lidt mere lækkert at se på. Jeg tænker, at når man er en 7-8 år, skal der heller ikke være for meget i forhold til, at der skal være fokus på det rigtige. Det skal selvfølgelig lokke og være spændende og interessant, men det skal også være sådan, så de kan overskue, hvad det er, de skal holde øje med. De kære små. På den skole, jeg arbejder på, har alle børn iPad, så de er vant til at arbejde med det. De har deres matematikbog af Gyldendal, som ligger online på deres iPad, så de er meget vant til at bruge det. Så for dem er der også noget alsidighed i, at det ser lidt anderledes ud, end det de er vant til at se på. Det tænker jeg i hvert fald også kan trække deres opmærksomhed. Men det var det. Hej hej.